Hej, jeg vil vise jer den teknik, der hedder Vibekes Invisible Cast-On, på dansk Vibekes usynlige opslagning. Den er god til at lave til dobbeltstrik, hvor du skal bruge mange masker. For eksempel som her i et babytæppe, hvor jeg har næsten 400 masker. Så er det så irriterende, hvis man bruger italiensk opslagning eller Judys Invisible Cast-On, hvis de så til sidst drejer på pinden, og man ikke kan finde ud af, hvor man er henne. Derfor har jeg udviklet den her måde at slå op på, hvor man slår op med en hjælpetråd, så den har et step mere end italiensk opslagning, men til gengæld så sidder den lige i skabet første gang. Så følg med, så skal jeg vise dig, hvordan du får det til at se så pænt ud. Allerførst så slår du masker op med krydsopslagning, ganske almindeligt traditionelt, som du kender. Man skal bruge en ekstra maske, eller først halvdelen, og så en ekstra maske. Så hvis jeg skal bruge 20 masker, 10 lyse og 10 mørke, så slår jeg 11 masker op, altså 10 plus 1. Det tager vi lige igen. Hvis jeg skulle slå 20 masker op, så er det halvdelen, jeg skal strikke først, plus 1 maske. Så med den her opslagningsteknik, så starter jeg altså med at slå 11 masker op, fordi jeg skal bruge 20. Så med krydsopslagning, som du kender det, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jeg slår op med et restegarn, som er i en markant farve, og som er lidt tyndere end det, jeg skal bruge, eller af samme kvalitet, men ikke tykkere, lidt tyndere. Så starter jeg med at strikke en pinvrang i alle maskerne. Bare stille og roligt derhenad, strikker en pinvrang med den mørke af de farver, som jeg skal bruge. Sådan der, derhenad. Helt almindelig vrang. Det har jeg gjort her, og nu skal jeg så til, det var min vrangpind, nu skal jeg så sætte den lyse til. Det jeg gør, det er, at jeg gør klar til at strikke med begge tråde, altså den lyse og den mørke. Og så strikker jeg først en ret i den mørke, og så skal jeg danne en ny maske med den lyse. Der samler jeg lænken, altså den mørke tråd, der går mellem de to masker. Lænken op på pinden og danner en vrang i den. Og når jeg danner den vrang, så går jeg ind bagved og strikker en vrang i den. Det var det første maskepar. Så strikker jeg en ret i den næste maske, og så samler jeg lænken op på venstre pind og strikker en vrang i den. Sådan, og jeg går ind bagved det mørke garn. Så foran her strikker jeg en ret i masken, så samler jeg lænken op på venstre pind og strikker en vrang i den og holder det mørke garn foran. Vi tager den igen. Ret i masken, så skal jeg strikke vrang i lænken, som ligger der. Den samler jeg først op på venstre pind, så går jeg bagom her
og strikker vrang i den. Så strikker jeg ret med den mørke, samler lænken op og danner en lys i lænken. Ret og danner en ny i lænken. Ret og danner en ny i lænken. Så kan I se, at de sidder skiftevis derhen af. Mørk lys, en ret og danner en ny i lænken. Nu har jeg 2 masker tilbage. Så det er det sidste par, jeg skal lave. Jeg strikker en ret i masken, samler lænken op på pinden og strikker en vrang i dem begge 2. Sådan der. Det giver lige lidt hold i kanten der, at den bliver strikket op sådan der. Det var første pind, sat op med maskerne. Så vender jeg rundt og gør klar til at strikke. Og der har jeg taget, det må jeg hellere vise lidt grundigt, maskerne i, garninderne i enden skal krydses. Og der tager jeg altid, nu skal jeg til at strikke den første maske lys, så skal den ind under den mørke. Altså retmaskens garn skal ind under, så er de krydset. Og så er jeg klar til at strikke. Så strikker jeg ret, den lyse, og vrang ind bagved, altså ind under, sådan så det lyse ligger foran. Ret og vrang. Så gør jeg altid det, at jeg bytter om, når jeg har lavet kantmaskerne. Sådan så det garn, jeg strikker ret med, ligger yderst, for så synes jeg, det er lettere at lave vrangmasken. Du kan gøre det, som du vil, men det er den måde, jeg synes, det er lettest. Så nu skal jeg strikke ret med den lyse, og vrang med den mørke, der går jeg ind under, og tager garnet og strikker vrang, og med om bagved. Ret foran med den lyse, vrang bagved med den mørke. Ret foran med den lyse, vrang hele vejen om bagved med den mørke. Ret med den lyse, vrang med den mørke. Ret foran med den lyse, vrang bagved med den mørke. Sådan. Så kommer det derhen af. Og kantmasken laver jeg ved at sige vrang løs af foran garnet, drejet vrang løs af bag ved garnet. Der er flere videoer, hvor jeg viser kantmaskerne. Både på YouTube og på Instagram under Vibeke Pope. Når du så strikker videre og har et godt stykke, eller når du er helt færdig, så piller man den her hjælpetråd af, og så får du en fin opslagningskant, hvor overgangen er super fin. Og det her er en syet aflukning. Den kan du også se inde på YouTube. Så kommer det til at blive ligesom det her. Elastisk, og det ligger super flot. Og det er lige meget, hvor mange masker du slår op,
så på grund af, at du starter med krydsopslagningen, så drejer det ikke eller noget. Der er styr på maskerne, når du gør det på den her måde. Ja, tak fordi du kiggede med.